Velkommen til 2023. Det er den første video, som jeg laver i år. Ligesom sidste år, så vil jeg også lave en, eller prøve på at lave en video en gang om ugen. Men i stedet for en gang om ugen som sidste år, så prøver jeg at gøre to gange om ugen. Jeg vil starte med at se, om hønsene de har lagt et æg. Det er de begyndt på. De begyndte omkring for nogle uger siden. Eller, der er en af dem, der er. Så vi kan lige gå herhen og kigge, om de har lagt et æg. Så ja, hvis de ikke lige var i gang med her. Flygt det her. Jeg ved ikke lige, hvorfor de vil det. Men de har lagt det. Det ligger derovre i hjørnet. Det var lidt svært at filme, imens jeg var inde ved dem. Fordi at jeg skulle holde kamera, og så prøvede de at flygte samtidig. Men her er ægget. Ikke sådan særlig stort, men det er da nok til en lille morgenmad. Og så har vi også nogle andre æg indenfor. Så det er over nok. Men vi skal ud og kigge til kvieren nu. Fordi jeg har nemlig lavet en ny indhegning til dem, som de kan græs på. Og det er de blevet rigtig glad for. De sidste par dage, der har det faktisk været virkelig skyde udenfor, men nu er det lige pludselig bare, så er alle skyerne væk, og det er meget lyst udenfor, og det er faktisk også rimelig varmt. Her er kvierne så i deres nye indhegning herovre. De har fået hele den store mark til at komme og græs på, men jeg tænker, at de har måske ikke sådan helt vildt meget græs, så jeg giver dem lige også noget hø. Det er ikke en sådan stor hal eller høballe, det er bare sådan en lille en, fordi de har jo stadig græs herude, og så tænker jeg, så kan jeg også give dem noget bygge sådan lidt senere. Ja, ja, ja. Så vi ligger den lige her. Som vi kan se, så er de jo helt vilde med. Men jeg skal lige åbne først der. Nu har de fået hø, som de jo allerede bare er begyndt at spise deraf, ikke? De er stadig lidt våde. Det har regnet en del. Det har faktisk regnet hele tiden i ferie nærmest. Men nu er det lige pludselig kommet sol, så nu er det varme. Er det ikke? Siden de kom herover, så har de faktisk ikke rigtig været over på ind i deres gamle indhegning. For der har de ikke haft brug for at bære. Men det er faktisk over i den anden indhegning, at de har alt deres vand og den der saltsten der. Men så fandt jeg ud af her den anden dag, at de her i den anden side af deres fold, hernede har en lille vandpyt, de kan drikke af. Som ikke de kan drikke af. Og jeg har set den drukke af det. Og man kan også se, at de har været her. For det er kun dem, der ligger sådan nogle der. Det er jo så herover, at de var her den sidste måned cirka. Sådan cirka. Nå, de her har de deres vand og deres saltsten, som jeg sagde før. Men de har jo vand derovre i den anden ende, som de kan tage, hvis de gider. Men de har huset og næsten alt, hvad de har brug for herover. Men jeg tror ikke, de gider herovre, for der er ikke sådan rigtig noget græs af. Men jeg tænker, når græsset det er også væk herover, så kommer de til at være over det hele. Ligesom vi startede sidste år ud med at give svinene noget halm. Og vi har jo stadig ikke svinene i år. Så skal vi give dem noget halm. Halmen den ligger her. Og ligesom sidste år, så er det jo stadig ikke vinter, fordi vi er jo i januar. Vi skal ud og give det her til svinene, som ligger udenfor. Vi kan tage den her og gå ned med den. Nu har jeg lige fået fodret svinen her. Og nu tænker jeg, at nu skal vi ind med den her halmballe her. Inden deres hus, så de får sovet rigtig godt nat. Det er jo meget vigtigt, at de her svin de får noget halm. Især når der er så vådt her udenfor. For ellers så kan de få sådan noget som lungebetændelse. Hvilket, jeg ved ikke om jeg har haft det, men det er ikke sådan særlig rart, kunne jeg forestille mig. Og så er de jo også syge. Jeg gider jo ikke spise kød fra noget, der er sygt. Men det gør vi alligevel. Men ja, nu kaster jeg det lige ind til dem. Det her det er jo noget halm fra i over det her. Det går der. Jeg kommer lige til at ramme en blækplade på mine fingre der. Jeg håber, de bliver glade for os. Så, nu har vi den sidste plade her. Sådan der. Så har vi bare snoren tilbage her. De blå snore. Den kan man lige folde op sådan her. Der går nok lidt mudder på dem. Det var ikke så lækkert. Der kan man lige sætte den sammen. Og ned i bukserne. Og jakken. Vi kan lige tage og kigge her på den her mark herovre. Ude på den her mark, som er bag mig, der var kvierne nemlig engang. Jeg ved ikke, om I kan se det. Sådan rigtigt, men der ligger sådan en masse trampespor. Jeg ved ikke, om I kalder dem. Men de er i hvert fald rykket alle jorden op. Jeg havde nemlig tænkt mig her, at måske næste år, man kunne plante roer her. Eller bare have halvdelen til roer og halvdelen til at slå hø. Så vi har noget vinterføde til næste år, så kommer herfra. Og pælene, som jeg tog herfra, den brugte vi nemlig over i den nye indhegning, som kvierne de har fået. Så det hele bliver bare brugt igen. Det er ret smart. Så er der en video heroppe, som I kan se af mig, hvor det er, at det er sådan en nyårsvideo. Så I får lov til at se alt, hvad der er sket over det sidste år, altså 2022. Hvor jeg har fundet nogle af de gode clips fra det år.
Og så håber jeg bare, at I har lyst til at se med i år. Og så ses vi bare i den næste video. I kan trykke på nogle af de her videoer. Eller hvis I gider det, kan jeg stadig være. Men vi ses.